velkommen her til Osman og Jeppes brevkasse. Og i dag har vi fået et brev til Jeppe der. Ja, det var delen dyt, men det er også godt nok også på tide, var. Fordi brevene, jeg synes efterhånden kun, de kommer til dig. Ja, men den er jo den er til dig, og den er fra Daniel Bagholdt og hendes gode veninde, Karsten. Og de skriver: Kære brevkasse, kan Jeppe finde ud af at spille på guitar? Om jeg kan finde ud af, har de været to om at skrive det spørgsmål? Ja, det har de. Det kan man godt mærke så godt, som det spørgsmål er. Ja, det er rigtig godt. Men kan du finde ud af det? Er du sinner? Jeg er kongegod. Jeg er hammergod til at spille guitar. Okay. Nå. Så nu kan vi godt gå hjem. Ja, nej, der er mere spørgsmål. Nå, spørger de også, om jeg kan spille på trommer. Er det det, de spørger om? Nej, det det er kan ikke jeg det. også. Nej, det er jo ikke det. De spørger... Nej, vi er ikke... Jeppe, de skriver... Sæt dig ned. Hvis han kan finde ud af at spille guitar, vil han så ikke spille hans yndlingsnummer for os? Om jeg vil spille mit yndlingsnummer nu? Ja. Det ville være dejligt, Jeppe, at høre dig spille lidt, når du er så god til det. På guitaren, som du lige har sagt, at du er hammergod til. Ikke også? Vil du spille lidt for os, når du er så god til det? Hvor skal du hen, Jeppe? Jeg skal bare lige hente den her. Ja. Lige varme lidt op. Okay. Så nu vil jeg gerne spille verdens sværeste nummer i verden. Nå. Hvor er det spændende. Som jeg kan spille. Lige et øjeblik. Skal du varme mere op? Ja. Hvad er det, du laver dernede? Så. Er du klar? Ja. Nå, hvor spændende. Jeppe? Tada! Det var det. Så. Der kan du høre, hvor god jeg var. Ja. Men det var ikke rigtig dig, der spillede, vel? Jo, det var så. Det lød lidt som, det var den der CD-afspiller. Nej, også mand. Det har du overhovedet ikke forstand på. Men den måde, den sådan hakkede på, det lød Nej, sådan... det var et nummer, som jeg selv spillede, som er skrevet af Justin Bieber. Og det hedder Jeppe er den bedste, ham kan ingen tæske. Ja, det lød bare som den CD. Det lød som, det kom ud af højtalerne på CD'en, som det var den, der ligesom Nej, også, men det gjorde det ikke. Du har slet ikke forstand på sådan noget teknik og musikproduktion. Nå, det har jeg sgu nok. Okay. Færdig bum. Ja.